Hej, og velkommen til den 22. december. 22. december! Ja, det er onsdag. Det er onsdag. Og vi nærmer os med hastig skridt juleaften! Og ved du, onsdag, det betyder? Det betyder øl. Det betyder øl. Men først betyder det lige... Først og fremmest, så skal vi lige have ændret datoen op. Den 22. Hey, jeg prøver at gøre det. Det er længe siden, jeg har gjort det. Vi har en fast tradition med Jonas, han skifter datoen. Og jeg tænder simpelthen det med lighter i dag, simpelthen. Det er noget nyt. Vi har et et-tal her. Vi har et et-tal her, det bliver skiftet ud med et to-tal. Jonas, hvor simpelthen det her... Vi skynder lige på at kalde noget lyset, hvis det var. Sådan. Jeg har lige flyttet punktum lidt hen, så det passer lige. Wow. Så Jonas, så har vi lidt med. Så der var flammer. Nå Jonas, skal vi have en øl i dag? Skal vi have en øl i dag? Skal vi det? Jeg dykker ned. Du dykker ned. Den 22. Den 22. Ej, der var rensdyr i gevir i den 22. Hold da op. Hvad siger vi? Bok. Vi ser gårdens jul. Grueøl. Til midwinter. Hvor vi er henne i landet her. Det skal jeg nok lige fortælle dig, Kasper. Du kan bare lige gøre det af mig. Tak. Vi er... Herslev Bryghus. Herslev Bryghus? Ja. Og vi har en procent på 6,4. Og vi har anis med i smagen. Ligesom sidste år. Ligesom i år. Så er det måske en ordentlig god øl. Og koriander. Godt også. Må jeg prøve? Nej, jeg har få dage tilbage til at prøve det her trick. Så prøver jeg i morgen. Nej, du smager det hele bort. Ja. Nej, åbner mig. Jeg har min. Gør det. Hvis jeg ikke finder det. Det var da utro. Jonas, giv mig en chance. Hold dig fast i dig. Kapper, hæld op til mig, kapper. Hold da op. Det smager forkert, det der. Nej. Det er to meget store fingre at skubbe, det her. Men hvorfor skal alt være mørkt? For helvede da. Der har vi igen... Stop! Nu så har vi... hvad har vi om den her øl her? Gorms. Det er en gorms øl. Ingredienser, bygmalt, romalt, hvedmalt, humle, koriander, malt og anis. Stjerne anis. Stjerne anis. Der gik vores pjerlys ud. Hold da op. Nå, det er keder. Det var ikke... Det er en sølv, Gorms sølv, det er ikke vores sølv, det er ikke Odense sølv, det er ikke Kasper sølv. Og det er bare Gorms sølv. Ja, vi skal lige høre, hvem er det sin fødselsdag i dag? Fuck er det, hun hedder? Hvad hedder hun? Det er valgt dato, det er 22. Så er det Laura. Laura? Dragsbæk. Dragsbæk? Ja. Sølvsdag i dag. Nej, hvis jeg siger Lærkevej, hun spiller Katrine Holm i Lærkevej. Er det hende der? Ja. Er det Max's mor? Er det ikke hende måske? Nej, der søgte hun. Hun er tilfører i Lærkevej. Hun kom med sugende broren der, og så datteren. Det er jo en ældre serie, ældre dato. Men hun er første, da hun blev 47 år. 47? Jeg tror, hun holder sig godt. Ja. Simpelthen lige uden bare kan huske, hvem det er. Så vi siger skål, og så smager vi på Gorms øl. Skål! Skål! Ved du hvad den smager, Kasper? Kaffe? Den smager kraftigt med stjerneanis. Det gør den altså bare. Hold da op, det klør mit hår efter at have haft hue på i snart 22 dage. Hold da op. Men jeg kan kun lige tage en beslutning for os begge. Den her, der kommer ikke på podiet. Det er en god beslutning, du tager for mig også. Ja, jo tak. Synes jeg faktisk. Ja. Lad os lige smage på den igen. Smager lige på ølen igen. Hvad var procenten? Procenten? 6,4.
Skål! Jeg har faktisk også en begivenhed i dag. Ja, det er ikke kun en fødselsdag i dag. Jeg har også en begivenhed. Nu skal vi way back. Way back! Vi skal way back. Way back! Prøv igen at overtale det lige. Okay. Vi skal way back. Er det 1800-tallet? Way back. Okay, 1700? Ej, er det, way back. Okay, er det Kristi fødsel? År 0? Tilbage til år 69. Der havde Jesus jo fyldt 69. Vi skal tilbage til år 69, fordi der blev den romerske kejser Vitellius fandt han myrdet. Nej. Nu blev fandt han myrdet Vitellius. Det gjorde han ikke. I år 69. Ja. Det gjorde han den her dag. Gjorde han det? For, ja. Taler du sandt lige nu? Jeg taler pisse hammer, altså. Men ikke lurer. Google det derhjemme. Ja. Romers kejser Vitellius myrdet den her dag i dag. I år 69. Hvordan blev han myrdet? Det er så gammelt. Det er sgu mange år siden. Det er der ingen, der ved. Det er der ingen, der ved. Nej. Fordi det er mange år siden. Ja. Men Jonas. Ja. Nok snak om kejser og drab og alt det der. Det er så kedeligt, og det er dårlig stemning. Prøv at høre her. Vi er snart juleaften, ikke også? Det er juleaften snart. Og vi har en øl her. Og den rører ikke på brugt. Det gør den ikke. Jonas, det gør den ikke. Den rører ikke på brugt. Det gør den bare. Det har vi smagt nok til at bestemme. Men der, altså selvom du har fået en snap. Det har jeg ikke. Fra Louise. Hold da op. Det var da mig. Så for satan, vi skal videre. Vi skal videre. Vi ses i morgen. Så. Ej. Pjat. Den var ikke på bund. Det gør den mig ikke. Nej, det gør den ikke. For i morgen er det lille juleaften. Ej, nu skal vi tage en snak med lort. Ej, ja. Vi er begyndt at komme til et punkt, hvor vi snakker rigtig meget lort. Og så ses vi i morgen. Ses i morgen til lille... Den 23. december, hvor det er... Lille... Ej. I har snakket lort i 20 afsnit.